helt med. Den tag her er god. Lang. Den skal lang. Den skal bare ikke kort. Og så den der også en gang imellem. Så er det ærgerligt, at vi laver sådan en savfejl. Der. Kan du ikke se det? Du er helt fuldstændig med. Og du kan ikke gå ind og slå den, når der er underskud i den med baghånden. Du skal levere, så hellere underskud en gang. Kom. Tænk dig nu lige om, når du spiller. Kom så. Godt, Mille. Thank you.
Godt savet, Mille. Kom igen, Mille. Kom så. Bare hold den. Kom igen. Kom nu. Udmærket. Det er udmærket spil. Kom så.
igennem, mand. That's all.